Motorcykelforeningen, det er Kina. Hej, det er Torben. Hej, hvad vil du? Jo, ser du. Jeg ligger muligvis inde med nogle følsomme oplysninger, I kan bruge. Følsomme oplysninger? Jo, jeg ved muligvis, hvor Spiegelhauer for Operation X befinder sig. Spiegelhauer? Det er dumme svin. Hvor er han henne? Ja, jeg tror lige, vi er nødt til at snakke om en pris først. Hvad vil du have? Jeg skal faktisk have 10.000. 10.000? Det er fint. Hvor er han? Jeg skal nemlig sige dig, jeg har lejet en campingvogn i Boslunde. Ja, det er fint. Hvor er han henne? Og vi skal også til Bonbonland. Jeg vil skide på, hvor du skal hen. Hvor er Spiegelhauer? Og så skal jeg også besøge min moster nede på Faxe Ladeplads. Hvor er Spiegelhauer? Okay, Spiegelhauer er på Frederiksberg Allé. På Frederiksberg Allé? Hvor var du det fra? Ja, det er fordi jeg var forbi i dag, og han har åbnet en Kviksbar nede på Frederiksberg Allé. Har Morten Spiegelhauer åbnet en Kviksbar nede på Frederiksberg Allé? Nej, Bent Spiegelhauer fra Operation X. Han hedder Morten, din spasser, mand. Nej! Du skal slet ikke råbe mig, kan du forstå det? Jeg skal stadig have mine penge. Du skal ikke have en bøjet femøre, kan du fatte det? Jeg har lejet en campingvogn. Jeg vil da skide på, hvad du har lejet, din idiot, mand. Og hvad med Bonbonland? Prøv at høre her engang. Ingen Spiegelhauer, ingen Bonbonland. Jo. Hallo, kammerat, du skal ikke sidde og tude. Jeg lægger på nu, og du ringer ikke herind igen. Kan du fatte det? Vent. Jeg har muligvis også nogle oplysninger på Kronprins Frederik. 14-13, det holder 100%. Ses på grillen, kælling.